Christian spiser en bad boy, og han læser noget Tolstoj. Hej og velkommen til denne uges udgave af Christian spiser en bad boy og læser noget Tolstoj. I denne uge skal vi se på en ret speciel bog, et af Tolstojs mesterværker, nemlig Anna Karenina. Det er et ret specielt værk, der handler om Anna Karenina, der lever et ulykkeligt ægteskab med den egoistiske og følelseskolde Karenin. Hun forelsker sig så i en greve, og jeg kunne blive ved. Den er vildt fed, ikke? Vi når ikke den hele i dag, af gode grunde, men jeg vil foreslå, at I selvfølgelig læser den her derhjemme, og måske læser med, mens den her episode kører. Lad os sige velkommen til aftensfad. Dagens gæst er en rigtig bad boy. Det er en habanero, som er en ekstremt stærk chili. Den er selvfølgelig ikke Carolina Reaper eller noget i den dur. Den ligger her i posen og viser mig en styrke 6 ud af 8. Og hvad jeg har læst på Wikipedia, at den ligger den på en vindstyrke på imellem 100.000 og 350.000. I hvert fald efter den her Scoville-skala. Wow! Jeg har ikke en forstand på chili overhovedet, men jeg har prøvet at spise en af de her før, og jeg blev simpelthen nødt til at blive hjemme fra byen, fordi jeg havde så mange mavekramper. Så det der også er med den her, det er, at de er knaldrøde, og dem jeg spiste var orange. Jeg ved ikke, om det betyder noget, men jeg tror, at det betyder et eller andet. Lad os åbne den. Skær ind her. Bad boyen for i dag. Jeg ender med at tage den største selvfølgelig, og det må være den her. Chili Claus, når han laver de her, han skærer dem over her, og så døber han den. Måske døber han før, det ved jeg ikke. Nå, nu gør jeg sådan her. Ligesom vasker den. Shit. Sådan der. Nu er der vand nede i den. Sådan der. Det der skulle være med de her habanero, det er, at de skulle være rigtig fyldt med smag. A few minutes later. Jeg kan godt se, at der er en virkelig frugtig smag i dem her. Det gør bare ondt sådan lige med det. Jeg spiser ikke den her uden noget til, så jeg får 5 liv i form af mælk her. Okay, mit hjerte banker faktisk sygt meget. Fuck. Okay. Oh, that's hot. That's hot. Vi starter et rigtig godt sted lige midt i bogen. Jeg må meddele hende min afgørelse, efter at jeg nøje har betænkt den tragiske stilling, hvori hun har bragt familien, finder alle andre udveje end en ydre status quo fordærvelig for begge parter, og at jeg er villig til at iagttage en sådan, men kun under den absolute betingelse, at hun på sin side opfylder min vilje og afbryder forholdet til sin elsker. Da denne beslutning var taget, fandt Alexej Alexandrovich en yderligere støtte for den jeg kan ikke huske, hvor fanden jeg er henne. Vi starter et andet sted. 5. Den berømte Petersborg-sagsfører venteværelse var fuldt, da Alexej Alexandrovich trådte ind. Blandt de ventende var 3 damer. Et ældre, en ung og en købmandsfrue og 3 herrer. En tysk bankdirektør med stor sejlring på pegefingeren.
og en bredskægget russisk købmand, og en brøsig embedsmand i mundur ordensstjerne ved halsen. Alle havde åbenbart ventet længe. 2 fuldmægtige, der ved sit bord var travlt beskæftiget med at skrive. Deres skrivebord var alt tilbehør var. I eksemplarisk orden. En af de skrivende henvendte sig med sammenknebne øjne uden at rejse sig, og en skarp tone til ham. De ønsker. Jeg har et anliggende med advokaten. Advokaten er optaget, svarede fuldmægtigheden skarpt, i det han med penneskaftet pegede på de ventende, og skrev derpå videre. Advokaten svarede fuldmægtigen skarpt, i det han med penneskaft pegede på en af de ventende, og skrev derpå videre. Kan han ikke afstå mig nogle minutter, sagde Alexei Alexandrovich. Fuck. Jeg er dårlig til det her. Jeg skal jo ikke røre mig selv i hovedet med det her. Pyt med det her. Jeg håber, I fik noget ud af at høre mig spise en bad boy og læse lidt Tolstoy. Jeg håber selvfølgelig også, at I selv vil overveje at lave den her challenge derhjemme. Jeg vil i hvert fald gerne starte med at nominere 3 folk. Den ene, det er Rikke Collin fra Torvkanalen. Den anden, det er Mads Gundersen fra P3. Og den sidste er Henrik Mikkelsen fra Vordingborg. Tusind tak, fordi I så med.